Og vi er på vej ned mod Frederiksdal. Og det græsser bag Sofieholm, vi er lige gået forbi. Og der ligger sådan et sjovt lille børnelegehus. Og jeg skal simpelthen filme det i dag. Og jeg tror, det er 1,60 meter højt op til kanten. Eller 1,80 meter. Men det er sådan et lille løst legehus, jeg vil ind og se på. Og man kan faktisk godt bo i sådan et hus. Der er jo plads til en seng og et lille bord. Så vi stopper her med mit lille hus. Men jeg har sikkert ikke råd til at købe det.